Hej Ruth. Hej så. Så bliver der lavet børneværelse. Ja. Datoen hedder sidst i februar. Det er i hvert fald lørdagen efter Sørens fødselsdag. Søren han har gæster, og vi har ekstrem hård vinter. Så skal jeg prøve at filme, hvor meget sne der er udenfor. Det er rimelig sindssygt. Men det er lørdag, og man fraråder, at folk de kører ud. Så vi kan jo bare hygge os herindenfor med at lave det her værelse. Vi har haft 1,5 meter sne oven på carporten og 1 meter sne oven på drivhuset. Her er også bare for vildt meget sne ude. Er de limeblade, er den der? Ja, de er tigtige. Hej Peter. Hej. Så er vi afsted. Så er vi afsted, ja. Det er jo rimelig dyller. Det må man sige. Nu har jeg holdt tungen lige i munden her på startstedet af Gudenåen. Ja. Den sætter lidt pænere. Så smalt er det bare her. Det er så dylle. Hvad er det? Hej. Hej. Så er det lige under en vej. Sådan. Hej Peter. Hej. Så er vi ved Sukkertoppen. Skal vi igennem nogle grene. Vi er lige sejlet fra Vorvadsbro. Det er en times tid siden. Og har her til formiddag set 3 isfugle nu. Godt nok på lang afstand, men de var helt turkise. Her er bare smukt. Og vi var lige ved at fange fisk. Selvom det var lovligt.
Det er den dejligste morgen. Klokken er 6. Peter snuger stadig. Wakey wakey! Hvordan var det, du skulle have din kaffe? Drukket bolle. Okay, I make for you. Skal vi snart sejle resten af vejen ind til Silkeborg. Nu skal jeg over og lave kaffe. Nej! Sidder du i fangehullet? Ja, så er vi i spidsen. Så er vi på vej. Så har vi fået en drej. Nu er der tårer. Hvor er der tårer? Nu er det der. Så Mad River Canoe på arbejde.